med 220 til 1400 kroner. Det svarer cirka til tre af sådan nogle her. Tre af sådan nogle powerbank på 10.000, men det er nok ikke meget strøm til elløbehjulet varme på, men det kan være, at man der er måske nok til 10 km strøm. Altså, man kunne starte med sådan et her. Jeg har jo ikke så mange penge, jo. Nej, man kunne måske lige lade en... Altså, den her, man kan sætte sådan en oplader, der sidder mit stikkontakt her, jo. Nej, stikken til mit oplader her, den sidder jo i hele tiden her. Den kan man proppe direkte til sin powerbank, den sidder bare i hele tiden her. Det er opladeren til min... til min mobil, til den her, faktisk går min oplader stykker, jamen så virker min bærbare kæk efter nogle timer, jo. Så der er mange ting, jeg har ikke nogen ekstra oplader til den her. Faktisk, hvis jeg taber cola eller vand eller den der, den brænder sammen, jamen så kan jeg jo ikke oplade den her. Den perfekte, kraftfulde powerbank til dig, der også virker til bærbar computer, laptop, MacBook og andet. Denne powerbank har 220 volt stik, ligesom stikkontakt. Giver en opladning til en computer. Altså, det kunne være meget godt at have med som nødstrøm. Det er en opladning til sådan en her. Det er jo mange timer, det kan jo være 5 timer, så nu den her er ikke så meget, men de nye bærbare kan jo nærmest holde 10 timer og sådan. Så sådan en skal jeg jo nok købe. Og jeg kan også sætte oplader til et elløbehjul til den der. Måske du kan putte et lille solcellepanel på den der. Ja, nu var jeg 860 gram. Men man kan selvfølgelig have bare to af dem. To af dem er 54.000 mAh. To af dem er 1,6 kg. Nej, den anden kostede 3.200. Altså tre af dem der, de koster 4.203 stykker. Og 3 gange 27.000. Det er 60, det er 80. Det er 81.000. Så 3 af sådan nogle der. Det er 81.000 milliwatt, det svarer til den anden her. Men så var den altså kun 3x8, 8, 16, 24. Det var altså kun 2,5 kilo. Det er måske bedre der. Ej, altså 3 af de her, det er 2,5 kilo. Og 4.000, det er 27.000 milliampere. 27.000 mAh. Og den er billigste, den var 80.000. Den er 80.000 mAh, den her. Og tre af de andre, den er 81.000. Og så er det 2,5 kilo, og den her vejer 5 kilo. Den vejer dobbelt så meget, den her.
Så faktisk kan man have 6. Man kan have 6 af de andre der, 250 gram. For sådan en der. Så det kunne da være måske bedre der. Men jeg kan prøve at købe sådan en powerbank der, som er en rigtig stikkontakt, og så kan jeg prøve at se, om man, man kan få et lille solcellepanel, der bare vejer under kilo. Sådan en lille LED på 20, 30, 40 watt. Jamen den skal jo bare kun, hvis du kan putte sådan en til et elløbehjul, så skal den jo bare kunne strømme for et solcellepanel, skal jo bare lige ind og vende der, ind og så videre ind i elløbehjulet. Så man kan godt sætte et solcellepanel på den der, sådan lidt større et, nu er der andet 110 watt, man måske få et solcellepanel på måske 50 watt eller sådan, som vejer 2-3 kilo eller sådan, og sætte det til, og så kan den jo godt bare lade det op og så videre ned i elløbehjulet. Måske. Så den skal jeg købe, det der. Nej, de der foldbare elpaneler, det har de også til friluftsudstyr. De er til nogle telte. Man kan få sådan et elindlæg til telte, hvor der er sådan, det er sådan en powerbank, hvor du har et solcellepanel til. Og man kan strække, og man kan trække 220 volt på det med stikkontakt, så man kan det, så kan man også bruge det selvfølgelig. Man får mange smarte ting i dag, der. Det kunne jeg også kigge på det, hvad det koster. Fordi så får man et solcellepanel samtidig plus batteriet. Og det er sådan et mobilt strømsystem telt. Og hvis man er på vandreferie, så man kan have det med et solcellepanel på. Hvor man kan sætte en LED-pære til, så man kan hænge op i teltet og få lys. Yes, nu fik jeg spist. Det bliver sådan lidt længere video, men det er også fredag i dag. Det er fredag og weekend. Men jeg er stadig sådan lidt træt, fordi jeg har lavet 20 videoer hver dag. To dage der. Jeg skal lige skylle det af her, glasset her, og min video med elløbehjul, og jeg skal lige gøre det ofte. Jeg har et glas med dansk vand, jeg skal drikke det også, så jeg ikke vælter det ned på min oplader og sådan noget. Nej, jeg ikke vælter det der glas med dansk vand ned i stikkontakten. Faktisk skal jeg slet ikke have noget væske stående der. Jeg kan se, jeg skulle se, det der vand, hvis det vælter ned med stikkontakt, ligger jo lige hernede, jo. Om der kommer vand ned her, det er nok ikke så godt. Eller nede på min oplader, jamen så virker min mobil, ikke? Eller min bærbare lige pludselig ikke løbet af foten, når den løber så for strøm her. Det kan så være, at opladeren for min anden mobil virker på den der. Jeg må da være med at stille væske der. Jeg skal ikke have noget væske tæt på min bærbare computer og stikkontakter og sådan. Yes, men jeg vil lægge mig og se det der Netflix. Jeg vil lige kigge lidt mere på det der.